Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en episode her på min kanal. I dag, der skal vi køre på tværs af Danmark. Vi har et cruise, vi skal til. Det hedder Cruise Across Danmark. Og det er et træf/cruise, som vi har planlagt, vi skal til. Det bliver sgu en fed tur, og vi vil køre helt ned langs grænsen. Og så ellers bare køre fra Sønderborg og til Højer Sluse. Så lad os få rullet Mustang ned, og lad os komme afsted. Vi sætter kursen mod, mod Fort Sønderborg, og så derefter så kører vi så mod Højer Sluse. Det lyder seriøst bare lækkert hver eneste gang bilen den starter op. Det er så fedt. Det er så fedt. Vi er lige landet op ved Ford i Sønderborg, og allerede 1, 2, 3, 4, 5, 6 biler er der kommet frem. Og vi er ikke helt, klokken er ikke helt 1 endnu, men nu må vi se, hvor mange der kommer. Vi har ikke rigtig regnet med, at der kommer det helt store, fordi det er sommerferie, så folk er taget afsted og sådan noget. Nu ser vi. Vi glæder os i hvert fald til en mega fed tur. Så der er super fedt fremmøde. Der er været 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 biler på frem i dag til der cruise. Og der er endda også en Mustang Bullet, den helt nye, fra 19 af. Den er også mødt frem. Jeg synes lige, vi skal gå og tage et kig på den, for den er fandme. Prøv lige at se. Så starter alle bilerne op, og så ellers derfra, så kører vi så mod Højer Sluse. Vi er været 11 biler, der kører afsted, så det bliver en mega fed tur. Både nye og gamle, så... Bare hør det her engang. Det er super fedt. Det er mega fedt. Alle bilerne er i gang med at starte op nu, og lige om lidt, så kører vi afsted mod Højer Sluse. Altså det her, det kommer vi til at miste en dag. Lyt en gang, hvor lyder det bare fedt. Så vi landede ved Højer Sluse. To af bilerne lige hoppede fra på turen, men ellers så synes jeg faktisk, det var en mega fed tur ud. Det var bare åbne veje, og det var næsten som at køre på Route 66 i det Syddanmark. Så mega fed tur. Og nu har vi lige, lined op her, så det synes jeg lige skal se. Prøv lige overvej den her syn. Det er sgu ikke noget, man ser hver dag. Det er fedt. Og at vi har biler med fra
Ja, vi har biler med fra 64, 65, 66, vi har 67, og vi har næsten hele generationen. Det er fedt. Det lyder fedt. Det lyder mega fedt.